kommer der. Men desværre, det hele kører så hurtigt afsted, at man ikke rigtig gider følge med. Så siger de, hvis vi var ligesom dig, din klog, så kører vi sted med hestevogn. Men med den trafik, som vi har i dag, kom vi sikkert lige så hurtigt frem og tilbage. Sin nej, elendighed.